Hvad er en stat? Svaret på dette spørgsmål afhænger i høj grad af, hvem man spørger. Hvis man nu spørger dem, der sidder på universitetet i fagene statskundskab og sociologi, så vil de stort set alle sammen fokusere på den definition af staten, som Max Weber fremførte i 1919 i foredraget Politik als Beruf. Og den blev gentaget ordret i hans posthume værk Wirtschaft und Gesellschaft. Definitionen står på omdelingsarket på tysk, og i min danske oversættelse lyder den i al sin korthed. En stat er det menneskelige fællesskab, som med held inden for et bestemt territorie, netop dette territoriet hører med til statens kendetegn, gør krav på at have monopol på legitim fysisk voldsanvendelse. Men hvis vi nu i stedet for politologerne og sociologerne spørger dem, der sidder på det juridiske fakultet, så får vi enten intet svar eller et helt andet svar. Man skulle tro, den oplagte person at spørge ville være professoren i statsret. Det får vi ikke noget ud af. I alle de danske lærebøger i statsret findes der ingen diskussion af statsbegrebet. Statsbegrebet bliver taget for givet eller fejet til side som noget, man slet ikke behøver at definere nærmere. Det gælder for Alf Rosses dansk statsforfatningsret fra 1960'erne, for efterfølgeren Henrik Zahles dansk forfatningsret fra 1980'erne, og for det nyeste skud på stammen, Jens Peter Christensen med flere, dansk statsret fra 2012. Næh, vi skal i stedet henvende os til professoren i folkeret. Folkeretten handler om forholdet mellem staterne. Staten er folkerettens atom. I folkeretten er statsbegrebet så vigtigt, at man ligefrem har en international traktat om staters rettigheder og pligter, og den indledes med en definition af statsbegrebet. Det er Montevideo-konventionen, indgået i 1933 mellem USA og en række mellem- og sydamerikanske stater. Artikel 1 lyder således. Det får I på engelsk, det kan I godt klare. The state as a person of international law should possess the following qualifications. A permanent population, a defined territory, and a government and a capacity to enter into relations with other states. I det folkeretlige statsbegreb indgår der altså tre grundelementer. Statsterritoriet, statsfolket og statsmagten. På tysk, Staatsgebiet, Staatsvolk og Staatsgewalt. Denne bestemmelse af staten kaldes derfor die Dreielementelehre. Den citeres altid på tysk, og det bør den egentlig også, for på tysk er der skrevet mere om staten end på noget andet europæisk sprog. Læren om de tre elementer afspejler på smukkeste vis, at vi på de europæiske sprog har tre forskellige ord for det, der med en omskrivning kaldes et uafhængigt politisk samfund, nemlig ordene land, nation og stat. Ordet land henviser til territoriet, ordet nation henviser til folket, ordet stat henviser til regeringen og de politiske institutioner. Det er klart, at Max Webers og folkerettens statsdefinitioner overlapper hinanden, men de er jo også forskellige. Og i dette foredrag vil jeg gøre rede for, hvordan de adskiller sig fra hinanden, og hvordan de begge adskiller sig fra et tredje statsbegreb, som er blevet fremherskende i den vestlige verden. Men først vil jeg konstatere en besynderlig mangel på tværfaglighed i samfundsvidenskaberne, hvad statsbegrebet angår. Alle de politologer og sociologer, der benytter Max Webers statsbegreb, diskuterer aldrig det folkeretlige statsbegreb. De nævner det ikke engang. Omvendt, langt de fleste diskussioner af det folkeretlige statsbegreb
har ingen omtale af Max Webers statsbegreb. Så lad os nu konfrontere de to statsbegreber med hinanden og belyse ligheder og forskelle. En vigtig forskel vedrører statsfolket. En permanent befolkning er et af de tre elementer i de drejelementelære. Men hos Max Weber glimrer statsfolket ved sit fravær. Han beskriver nok staten som et menneskeligt fællesskab, eine menschliche Gemeinschaft. Men dette menneskelige fællesskab besidder voldsmonopolet, så det modsvarer altså statsmagten i de drejelementelære. Det menneskelige fællesskab kan jo ikke identificeres i så fald med hele statsfolket, der jo omfatter også alle dem, der skal adlyde magthavernes bud. Weber anlægger herskerens perspektiv i sit syn på staten. En anden forskel mellem Webers og folkerettens statsbegreb vedrører statens suverænitet. Suverænitet er opdelt i en indre suverænitet og en ydre suverænitet. Den indre suverænitet, det er magthavernes eneret til at fastsætte og håndhæve en retsorden inden for territoriet over for befolkningen. Den ydre suverænitet, det er statsmagtens ret til selvbestemmelse og uafhængighed af andre stater. Weber understreger, at statens voldsmonopol udøves inden for territoriet. Det står i hans definition. Han fokuserer altså på statens indre suverænitet. Hvad med statens ydre suverænitet? Altså statens uafhængighed af andre stater. Den indgår naturligvis i den folkeretlige definition af staten. Og det at stå i relation til andre stater nævnes i Montevideo-konventionen som statens fjerde kendetegn ved siden af de tre, der indgår i de drejelementelære, altså statsterritorium, statsfolk og statsmagt. Forholdet mellem staterne omtales der naturligvis mange steder i Max Webers Wirtschaft und Gesellschaft. Og med sin karakteristiske sociologiske tilgang til problemerne præciserer Weber, at voldsmonopolet tilkommer forskellige grene af statens forvaltningsstab. Det er politiet, der håndhæver retsordenen inden for territoriet. Det er militæret, der forsvarer territoriet mod ydre fjender. Udmærket, men jeg finder det nu lidt bemærkelsesværdigt, at forholdet til andre stater helt er udeladt i Webers statsdefinition. En tredje forskel mellem Webers og folkerettens statsbegreb vedrører spørgsmålet om, hvorvidt staten er en abstraktion, eller identificeres med de personer, der udøver statsmagten. Som I nok ved, så skal Ludvig den 14. have sagt, staten, det er mig. L'état, c'est moi. Det sagde han angiveligt i Pariserparlamentet den 13. april 1655. Muligvis har han slet ikke sagt det, men udsagnet er vigtigt, fordi det blev berømt allerede i samtiden. Her bliver staten identificeret med suverænen, som i mange andre kilder. Men i 1651, fire år før, udgav Thomas Hobbes sit hovedværk Leviathan. Og her beskrives staten således. By art is created that great Leviathan called the Commonwealth or State, which is but an artificial man, though of greater stature and strength than the natural, for whose protection and defense it was intended, and in which the sovereignty is an artificial soul. Denne abstrakte opfattelse af staten vinder frem i løbet af oplysningstiden. Lad mig give jer bare to eksempler.
i sin tale til soldaterne før slaget ved Poltava i 1709 mod Karl den 12. af Sverige, sagde Peter den Store, at de ikke skulle kæmpe for ham, men for staten på russisk gosudarstvo. Og 50 år senere, så sagde kong Frederik den Store af Preussen, en fyrste er statens første tjener og første embedsmand. Så her opfattes staten som en abstraktion, og tilsvarende opfattes staten i folkeretten som en juridisk person, ifølge Montevideo-konventionen, a person of international law, altså en abstraktion. Staten er ikke identisk med magthaveren eller regeringen. Nej, magthaveren og regeringen handler på statens vegne. Staten er i Quentin Skinners elegante formulering an abstract public power above both ruler and ruled. Heroverfor står Webers statsbegreb, hvor staten identificeres med de personer, der sidder inde med voldsmonopolet, altså herskeren og hans forvaltningsstab. Her ligger sociologen Max Weber på linje med det statsbegreb, der tilskrives Ludvig den 14., og som også findes i engelsk samfundsfilosofi, for eksempel hos utilitaristen Jeremy Bentham. Han bestemmer staten som particular persons invested with powers to be exercised for the benefit of the rest. Og tilføjer han, hvis sådanne personer ikke fandtes, there would be no such thing as a state. Den sidste forskel mellem Max Webers og folkerettens statsbegreb, som jeg vil omtale her, vedrører suveræniteten. Som fjerde kriterie, ved siden af statsfolket, statsterritoriet og statsmagten, anfører Montevideo-konventionens folkeretlige definition the capacity to enter into relations with other states. Og når dette aspekt af staten forklares, bliver det specificeret, at man med andre stater forstår andre suveræne stater. I Webers definition hører vi derimod intet om statens suverænitet, bortset fra én enkelt sætning i løbet af de 900 sider, som Wirtschaft und Gesellschaft fylder. Så hvad er suverænitet? Det klassiske suverænitetsbegreb, beskabt af den franske jurist Jean Boudin 1530-96, og knæsat af den engelske filosof Thomas Hobbes, som jeg omtalte lige før, 1588-1679. I sit værk Les Six Livres de la République, de seks bøger om staten, argumenterede Boudin for, at et land med flere magthavere nødvendigvis ender i splittelse og borgerkrig. Og han formulerede sin erkendelse i 1576 med den blodige Bartholomeus nat i frisk erindring. Netop i den periode var Frankrig tæt på en borgerkrig mellem katolikker og protestanter, de såkaldte hugenotter. Og en nat i august 1572, under et forsoningsmøde i Paris mellem katolikker og protestanter, lod katolikkerne flere tusinde hugenotter myrde. Derfor, hævdede Boudin, må der være en magtpyramide, og på toppen af pyramiden må der sidde en ubestridt magthaver, der dels træffer alle de væsentligste beslutninger for landet, og dels træffer den endelige afgørelse i appelsager. Denne magthaver kaldte Boudin for suverænen, og selve den magt, som magthaveren besad, hed suverænitet. Kernen i Boudins klassiske suverænitetsbegreb omfatter fem forhold, alle nævnt i omdelingsarket. 1. Suveræniteten er ubegrænset og udelelig. 2. Den er uafhændelig. 3. Den består frem for alt i magten til at give love. 4.
men suverænen står selv over loven. 5. Og han træffer den endelige afgørelse i alle sager. Således er det klassiske suverænitetsbegreb defineret, men i de århundreder, der er gået siden Baudin og Hobbes, er dette suverænitetsbegreb blevet ændret til ukendelighed. Den udelelige suverænitet blev gjort delelig med Montesquieus magtfordelingslære, udformet i værket om lovenes ånd fra 1748. Magten opdeles som bekendt i en lovgivende, en udøvende og en dømmende funktion, der hver varetages af ét separat organ, og ingen person eller ingen institution må udøve to magtfunktioner samtidig. Med Montesquieus magtfordelingslære er den udelelige suverænitet blevet delelig. Suveræniteten blev delt nu engang, men på en ny måde, da de tidligere engelske kolonier i Nordamerika i årene 1787-89 blev til forbundsstaten United States of America. Forbundsregeringen varetager statens uafhængighed og selvstændighed over for andre stater. Hvorimod lovgivning, administration og retspleje primært tilkommer medlemsstaterne og kun udøves af forbundet i visse fællesanliggender, som for eksempel udenrigspolitik, forsvar, mønt, mål og vægt osv. Både forbundets og delstaternes regering og parlament anses for suveræne, men hver inden for sit eget område. Suveræniteten er delt, og i USA er der ingen suveræn i den klassiske betydning. En tredje opdeling af suveræniteten er knyttet til forholdet mellem folkeret og nationalret. Især i 1900-tallet er der dannet en række internationale organisationer, Folkeforbundet efter 1. verdenskrig, FN efter 2. verdenskrig, NATO og senere de seks, der blev til EF, der blev til EU. Og så har vi også Europarådet, hvis medlemmer alle har tiltrådt den europæiske menneskerettighedskonvention af 1950. Og dermed er underlagt den jurisdiktion, der udøves af menneskerettighedsdomstolen i Strasbourg. Desuden har de fleste medlemmer af Europarådet anerkendt, at den europæiske menneskerettighedskonvention også kan håndhæves ved de nationale domstole på linje med nationalret. Medlemmerne af disse og lignende organisationer er stater, og medlemskabet hviler på traktater, som medlemsstaterne tiltræder. Og herved overdrager hver stat nogle af sine suverænitetsrettigheder til organisationen, og følgen er, at den udelelige og uafhændelige suverænitet er blevet afhændelig og delelig, jævnfør vor grundlovs paragraf 20. I det omfang folkeretten foreskriver retsregler, som staterne er forpligtet til at overholde, er den uforenelig med ideen om et internationalt samfund bestående af suveræne stater. Forholdet mellem nationalret og folkeret vedrører statens ydre suverænitet. Spørgsmålet om statens indre suverænitet frembyder andre vanskeligheder. I dag er demokrati jo den herskende statsform i den vestlige verden og et voksende antal stater i resten af verden. Demokrati opfattes som en statsform, hvor magten tilkommer folket og direkte eller indirekte udøves af folket, og ifølge denne definition er identisk med folket. Denne form for suverænitet benævnes derfor folkesuverænitet. Men begrebet folkesuverænitet er ikke entydigt. Og her vil jeg citere den betydning, der står på Folketingets hjemmeside. Citat.
Den politiske styreform i Danmark bygger på to grundlæggende principper. Folkesuverænitetsprincippet, hvorefter statsmagten har sit grundlag i folkets vilje, og det repræsentative princip, ifølge hvilket magten i princippet legitimeres under henvisning til folkeviljen, men hvor den i praksis varetages af organer, der er valgt eller kontrolleret af folket. Så på Folketingets hjemmeside betyder folkesuveræniteten, at suverænen er udpeget af folket, og at Folketingets lovgivningsmagt udgår fra folket og betinges af folkets billigelse. I et repræsentativt demokrati er det altså parlamentet, der udøver lovgivningsmagten og dermed suveræniteten. Folkesuveræniteten består ikke i, at folket er suverænt, men at folket har overdraget sin suverænitet til parlamentet. Og det sker jo regelmæssigt ved valg. Men på valget skal folket fælde dom over den siddende lovgivende forsamling. Det må anerkendes som en suverænitetsudøvelse. Men det er kun på selve valgdagen, folket udøver sin suverænitet. I de ofte mere end tusinde dage, der går mellem to valg, er folkesuveræniteten konverteret til en parlamentssuverænitet. Og det skildres med ætsende ironi af Rousseau i hans bog Samfundspagten fra 1762. Citat. Englænderne tror, de er fri. De tager alvorligt fejl. De er kun fri den ene dag, de vælger deres parlamentsmedlemmer. Så snart de er valgt, bliver folket slave. Det er intet. Og i de korte øjeblik af frihed, folket nyder, viser den brug, det gør af friheden, at det fortjener at miste den. Ja, ja. I tiden mellem de to valg kan man kun tale om folkesuverænitet. I det omfang parlamentet og den af parlamentet indsatte regering vil lytte til folkets røst. Med en engelsk term kaldes denne opfattelse af folkesuveræniteten for the coach driver theory. Landets parlament og regering sammenlignes med kusken, der kører vognen, men kun derhen, hvor passagererne ønsker det. I valgperioden kan parlamentet altså opfattes som statens suveræn i forhold til folket. Men til gengæld er parlamentet bundet til anden side. De love, parlamentet giver, skal være i overensstemmelse med landets grundlov. Suverænen er ikke længere den øverste magt i staten og hævet over loven. Grundloven står over suverænen. Og det gælder i dag for alle demokratiske stater. I et vist omfang selv for England og Israel, de eneste to demokratiske stater, der ikke har en egentlig grundlov. Grundloven er trinhøjere norm i forhold til alle andre love, og en lov vedtaget af den lovgivende forsamling kan indankes for en domstol og omstødes, hvis det kan påvises, at den strider mod landets grundlov. I de fleste demokratiske stater findes der i dag en særlig forfatningsdomstol, der kan pådømme, om en given lov er grundlovsstridig. Den bedst kendte er den tyske Bundesverfassungsgericht. Men der er 27 andre, eller muligvis endnu flere, i Europas ca. 40 stater. Af alle de love, parlamenterne vedtager, er det kun et fortal, der indbringes for forfatningsdomstolene. Kan det så være rimeligt at flytte suveræniteten fra parlament til domstol på så spinkelt et grundlag? Forholdet mellem folkesuverænitet og parlamentssuverænitet og forholdet mellem parlament og forfatningsdomstol giver anledning til endnu en opdeling af suveræniteten. Den øverste statsmagt, altså suverænen, kan dels bestemmes som den institution, der træffer de vigtigste afgørelser i staten, og dels som den institution, der træffer den endelige afgørelse.
Se, i et demokrati kan jo stort set enhver beslutning bestrides og appelleres til en højere instans, der i så tilfælde træffer den endelige afgørelse. I sådanne tilfælde får vi et skel mellem suverænen, der umiddelbart træffer de vigtigste beslutninger i staten, og en suveræn, der i appelsager træffer den endelige afgørelse. Denne vigtige distinktion bliver ofte overset. Det er den engelske politiske filosof Sir Ernest Barker, der klarest har beskrevet forskellen, og det er ham, jeg følger her. I et enevældigt monarki var det kongen, der udøvede begge former for suverænitet. Så her var der ikke noget problem. Men i mange moderne stater er det to forskellige institutioner. I et parlamentarisk demokrati er parlamentet den umiddelbare suveræn, men folket er den ultimative suverænitet på valgdagen. Samt i de tilfælde, hvor en beslutning truffet af parlamentet skal ratificeres eller forkastes ved en folkeafstemning. Modsvarende bliver forfatningsdomstolen den ultimative suveræn, når den skal afgøre, om en lov parlamentet har vedtaget, er i overensstemmelse med forfatningen. Sidst, men ikke mindst, er den uindskrænkede suverænitet blevet indskrænket ved det skel mellem stat og samfund, som man insisterer på i de moderne liberale demokratier. Og det sker især ved knæsættelse af menneskerettighederne som en beskyttelse af individet, ikke blot over for andre individer, men især over for staten. I den vestlige verden er det blevet dogme, at en stat, for at være en rigtig stat, må respektere et skel mellem en offentlig sfære, hvor staten kan regulere borgernes adfærd, og en privat sfære, hvor landets indbyggere har ret til at leve efter forgodtbefindende, uden indblanding fra andre end fra staten, når bare de respekterer lovene. Individernes ret værnes at sætte menneskerettigheder, der blandt andet sætter skarpe grænser for, hvad staten kan tillade sig at gøre over for landets borgere. I de fleste vestlige stater er disse menneskerettigheder blevet en del af grundloven. Skellet mellem stat og samfund og menneskerettighederne som en grænse for statens magt medfører således en indskrænkning af suveræniteten, der ellers i princippet skulle være uindskrænket. Hvad er så konklusionen? I en moderne demokratisk stat, og da specielt en demokratisk forbundsstat, der er medlem af en eller flere internationale organisationer, er der stort set intet tilbage af det klassiske suverænitetsbegreb. Ikke desto mindre har man gennem tiden søgt at redde det sådan ved forskellige kunstgreb. Over for Montesquieus tredeling af magten har man søgt at fastholde suverænitetsbegrebet ved at hævde, at den lovgivende magt er suverænitetens kerne, og det lovgivende organ derfor er suverænen. Den udøvende og den dømmende magt skal henholdsvis iværksætte og fortolke lovene, og er således sekundære i forhold til den lovgivende magt. For det andet, 1600-tallets filosof Thomas Hobbes og efter ham mange af 1800-tallets statsteoretikere identificerede suverænen med staten opfattet som en juridisk person. Lægger man dette synspunkt til grund, kan man hævde, at suverænen ikke er et statsorgan, men selve staten. At staten er en abstrakt konstruktion, et magtprincip, der står over både statsorganer og borgere, opdelingen i lovgivende, udøvende og dømmende magt ved at varetage af en bestemt institution, er bare en praktisk underopdeling på et lavere institutionelt niveau. Og samme synspunkt gør gældende og for suverænitetsdelingen i en forbundsstat mellem centralstaten og medlemsstaterne. Og suverænitetsafgivelse
til internationale overstatslige organisationer, søges forklaret ved at påstå, at medlemsstaterne jo har tiltrådt organisationen ved en traktat, og en stat derfor kan forlade organisationen ved at annullere sit medlemskab. Det er der jo åbnet mulighed for, som vi hører her i denne tid, i Lissabon-traktatens artikel 50, stykke 1. Der er altså slet ikke tale om suverænitetsafgivelse, men kun om en slags delegation. Endelig ønsket om at fastholde folkesuveræniteten som demokratiets målsætning opfyldes af det synspunkt, at den ligger til grund for at legitimere parlamentssuveræniteten. Nu vel, Brexit har til alles forbløffelse vist, at en stat faktisk kan melde sig ud af en international organisation. Indtil Brexit blev Lissabon-traktatens artikel 50 nærmest opfattet som en formalitet, som intet af EU's medlemmer ville benytte sig af. Og nu kan vi jo se, hvad der lykkes. Men bortset fra Brexit, der netop skyldes et ønske om at genvinde UK's tabte suverænitet, har forsøgene på at fastholde det klassiske suverænitetsbegreb lidt skibbrud, både politisk og i den politiske tænkning. Og i dag er der en voksende tendens til at erkende, som I godt ved, at suveræniteten både er delelig, afhændelig og begrænset, og suverænen er bundet af grundloven. Så er der andre, der går ind for det mere radikale synspunkt, at der i en konstitutionel demokratisk stat slet ikke findes nogen suveræn myndighed. Staten har en række forskellige institutioner, der interagerer, og alle sammen er afhængige af hinanden. Derfor er ingen af dem suveræn i klassisk forstand. Men ideologisk har det klassiske suverænitetsbegreb fortsat en forunderlig magt over sindene. Blandt mange politikere, politologer og jurister er der en forestilling om, at det stadig er gyldigt, og at verdenssamfundet består af 193 suveræne stater. Tilsvarende forekommer deling og afgivelse og indskrænkning af suverænitet at være noget dybt suspekt, som man bør være på vagt overfor. Problemet er jo af afgørende betydning, især for medlemmerne af den europæiske union, for det er uomtvisteligt, at de ikke længere er suveræne i traditionel forstand. Alene det, at over halvdelen af alle nye retsregler i en stat gives af EU som forordninger eller direktiver, må vist være nok til at konkludere, at den suveræne stat er et historisk fænomen, der ikke længere har sin gang her på jorden. Se, det var forskellene mellem Webers og det folkeretlige statsbegreb. En vigtig lighed mellem de to statsbegreber er derimod, at de begge tilstræber den størst mulige grad af værdifrihed. De forsøger at beskrive, hvad en stat er, uden at foreskrive, hvad den bør være. Derved adskiller de sig begge fra det statsbegreb, som er blevet fremherskende i den vestlige verden, både blandt politikere og i offentligheden. Staten skal helst være en nationalstat, den bør være en retsstat, og den skal frem for alt være demokratisk. På disse tre punkter er der i statsbegrebet, især i løbet af de sidste 50 år, sket en sammenblanding af det normative og det deskriptive. Og jeg vil kortfattet omtale alle tre forhold. Først nationalstaten. Fremtrædende samfundsforskere, jeg har sikkert hørt om den, Anthony Giddens, David Held og Charles Tilly, omtaler verdens 193 stater som et system af nationalstater. Og i statsvidenskab og sociologi bruges termerne stat og nationalstat synonymt. Man postulerer altså en sammenhæng mellem stat og nation, hvor nation opfattes både som en kulturel og som en politisk befolkningsgruppe. Som kulturelt begreb
betegner nation en afgrænset befolkning med et nedarvet fællesskab om sprog, religion, kultur og oprindelse. Som politisk begreb betegner nation det nedarvede fællesskab, som et statsfolk har om det land, man er borger i, og dets politiske institutioner. Alt efter, hvordan man prioriterer mellem det kulturelle og det politiske fællesskab, får man to forskellige former for nationalisme. En etnonationalisme og en medborgernationalisme. Etnonationalismen er baseret på fællesskabet om sprog, religion, kultur og historiske traditioner. Medborgernationalismen fokuserer på medborgerskabet og territoriet som grundlaget for den nationale identitet, snarere end et formodet etnisk fællesskab. Men samtidig med, at staten kaldes en nationalstat, er stort set alle forskere enige om, at det nok højst er sådan 10% af alle verdens stater, der er nationalstater i denne forstand. Nationalstaten er som bekendt et europæisk fænomen. Men selv i Europa, nationalstatens hjemsted, er der næsten ingen egentlige nationalstater. Island i nord og Malta i syd er nationalstater. Hver har sådan cirka 95% af befolkningen med samme nationalitet. Blandt de større europæiske stater er der stort set kun én nationalstat. Og det er som en Polen. På trods af, at Polen slet ikke eksisterede som stat fra 1795 til 1918, er landet blevet den europæiske nationalstat frem for alle andre. 97% af landets 38 millioner indbyggere er etniske polakker. Deres modersmål er polsk, og 90% er katolikker. 3 millioner jøder blev udryddet af nazisterne under 2. verdenskrig, og mange af de få tilbageblevne jøder forlod Polen i 1960'erne. I 1945 smed russerne 2 millioner polakker ud af den østlige del af Polen og ind i det, der nu blev Polen, og de indlemmede Østpolen i Rusland. Og flere millioner tyskere i Polen flygtede vestpå til Tyskland, eller blev fordrevet fra deres hjem i den genfødte stat Polen, som genoprettedes i 1945. På grund af landets fattigdom var der ingen nævneværdig indvandring af fremmede. Men det er der stadigvæk ikke. Summen af alle disse historiske katastrofer er årsagen til, at Polen i dag er det bedste europæiske eksempel på en nationalstat. I forbindelse med afkoloniseringen efter den 2. verdenskrig har ønsket om at skabe en nationalstat bredt sig fra Europa til de andre verdensdele. Det var ikke blot selve statsdannelsen, men også dannelsen af en nationalstat, der var målet for mange af de tidligere kolonier. De talrige forsøg i den tredje verden på at omskabe de tidligere kolonier til nationalstater vidner om, hvordan et europæisk ideal under forskellige former blev forsøgt imiteret i andre verdensdele. Men uden det lykkedes i ret mange tilfælde. I Asien er Japan nok den eneste store stat, man kan kalde en nationalstat. I Afrika syd for Sahara er der ingen nationalstater. I Sydamerika kan Argentina måske passere som en nationalstat. Derimod er der ingen tvivl om, at nationalismen er en af de stærkeste politiske kræfter. Vi kan bare tænke på den serbiske nationalisme i 1990'erne, og i dag på den russiske nationalisme i Øst-Ukraine og på Krim. Når nationalisme er så stærk en politisk kraft, skyldes det netop,
at verdenssamfundet ikke er et system af nationalstater, men af stater, der har nationalstaten som et uopnåeligt ideal. At opfatte nationalstat og territorialstat som synonymer er at forveksle det normative med det deskriptive. Kort sagt, det er et eksempel på den naturalistiske fejlslutning. For det andet har vi retsstaten. Her bør vi skelne mellem et ældre retspositivistisk og formelt statsbegreb, retsstatsbegreb, over for et nyere naturretligt funderet retsstatsbegreb. Retsstaten er en stat, hvor statsmagten er bundet af lovene, og dette grundprincip er med tiden blevet udfoldet i en hel vifte af principper, som en stat skal opfylde for at kunne gælde som en retsstat. En stat må have en grundlov. Lovene skal gives i overensstemmelse med grundloven. Alt, hvad offentlige myndigheder foretager sig, skal have hjemmel i lovene. Lovene skal være klart formuleret og ordentligt bekendtgjort. Sanktioner skal stå i rimeligt forhold til lovovertrædelsens karakter. Love må ikke gives med tilbagevirkende kraft. Arrestanter skal i grundlovsforhør inden et døgn, osv. osv. I forhold til den udøvende magt er retsstaten kendetegnet ved, at alle myndigheder bør forvalte statsmagten sagligt, uvildigt og uegennyttigt. I de fleste stater, der ikke lever op til retsstatens krav, er det politikernes og embedsmændenes korruption, egennytte og nepotisme, der er det største problem. Der stilles derimod intet krav til lovenes indhold, og der siges intet om lovenes eventuelle overensstemmelse med menneskerettighederne. Sådan opfattedes retsstaten frem til tiden efter den anden verdenskrig. Nazisternes rædselsregimente havde bygget på love, og magten blev i et vist omfang udøvet i overensstemmelse med retsstatens formelle principper. Men mange af disse love var i modstrid med, hvad nazisternes modstandere opfattede som retfærdige, for eksempel de love, der hjemlede jødeforfølgelserne. Efter den anden verdenskrig delte de fleste af nazisternes modstandere derfor den overbevisning, at den formelle retsstat ikke er nok. En retsstats love skal ikke bare gives konstitutionelt, de skal også stemme overens med fundamentale moralske principper. Det formelle retsstatsbegreb må suppleres med et materielt eller substantielt retsstatsbegreb. Lovene skal respektere og beskytte den enkeltes rettigheder, som er menneskerettigheder, i det omfang de opfattes som rettigheder, alle har i kraft af de mennesker. Det betyder, at man vendte tilbage til de tanker om menneskerettigheder og naturret, der havde været fremherskende i oplysningstiden og findes i den franske menneskerettighedserklæring af 1789 og i den amerikanske Declaration of Independence fra 1776. Naturrettens og menneskerettighedernes genfødsel efter 2. verdenskrig fremgår klart af indledningen til Frankrigs forfatning af 1946, af FN's verdenserklæring om menneskerettighederne af 1948, af den europæiske menneskerettighedskonvention af 1950, og af første artikel af Tysklands Grundgesetz af 1949. Den forkynder, at die Würde des Menschen ist unantastbar, sie zu achten und zu schützen ist Verpflichtung aller staatlichen Gewalt. På dansk. Menneskets værdighed er ukrænkelig. At respektere og beskytte den er en forpligtelse for enhver form for statsmagt. Grundgesetz, artikel 73, der omhandler, hvordan grundloven kan ændres, slår fast, at artikel 1 aldrig kan ændres. Hele den tyske grundgesetz hviler på et naturretligt grundlag, baseret på die Würde des Menschen, menneskets værdighed.
En retsstat, bare i formel forstand, kan jo godt give og håndhæve en lov, som vi opfatter som uretfærdig og i strid med menneskerettighederne. For eksempel en lov om dødsstraf. Den israelske retspositivist Josef Ratz udtrykker forskellen billedligt. Retsstaten er ikke et moralsk mål, men et værdifuldt værktøj. Det er en god egenskab ved en kniv, at den er skarp. Men en skarp kniv kan bruges til mord, lige så vel som til madlavning. Det tredje normative element i den vestlige verdens statsbegreb er staten opfattet som den liberale, demokratiske stat. Hverken hos Max Weber eller i Montevideo-konventionen står der noget om demokrati som betingelse for at være en stat. Og denne afstandtagen fra en sammenknytning af stat og demokrati blev slået fast igen af FN's internationale domstol i 1975 og yderligere bekræftet af FN's generalforsamling i 2005. Demokrati blev anerkendt som en værdifuld styreform, men den enkelte stats suverænitet og ret til selvbestemmelse anførtes som begrundelse for, at man ikke kan forlange demokratisering af de stater, der fortsat styres autoritært eller ligefrem totalitært. Det forhindrer imidlertid ikke, at man generelt i den vestlige verden har fået den opfattelse, at det kun er demokratiske stater, der er rigtige stater. Begge de to verdenskrige bliver vestmagterne opfattet som en sejr for demokratiet. I sin tale til kongressen den 2. april 1917 anførte præsident Wilson kampen for demokrati som en af grundene, måske den vigtigste, til at USA skulle gå ind i krigen. The world must be made safe for democracy er de ord af talen, som altid citeres. Tilsvarende i årene efter den 2. verdenskrig, set med vestens øjne, var sejren i 1945 en sejr for demokratiet. Selvom krigen i betydelig omfang blev vundet af Sovjetunionen. Et eklatant udtryk for denne holdning er artikel 21 i Verdenserklæringen om menneskerettigheder fra 1948. Og den får I her øjeblik. Enhver har ret til at deltage i sit lands styre, enten direkte eller gennem frit valgte repræsentanter. Enhver har ret til lige adgang til offentlige embeder og hverv i sit land. Folkets vilje skal være grundlaget for regeringens myndighed. Denne vilje skal tilkendegives gennem periodiske og virkelige valg med almindelig og lige valgret og skal udøves gennem hemmelig afstemning eller tilsvarende frie afstemningsmåder. Se, her nævnes demokrati ikke eksplicit, men det er jo lysende klart, at det er den demokratiske styreform, der beskrives. Her ophøjes demokrati altså til en menneskeret. Fokus er flyttet fra statsmagten til statsfolket, og suveræniteten opfattes som folkesuverænitet. Opfattelsen af staten som den demokratiske stat hænger sammen med den tendens, der er til, at staten ikke ses som den statsmagt, der besidder det legitime voldsmonopol over for statsfolket, som Max Weber gik ind for. Den identificeres med statsfolket i langt højere grad end med statsmagten. Et sådan syn på staten forfægtes af for eksempel Ernst Barker, som jeg citerede før. After the end of the 18th century, it may be said, l'état c'est nous, det vil sige staten, det er os. The state is now the whole community, the whole legal association, the whole of the juridical organization. This is democracy, or result of democracy. We must henceforth think of the state as ourselves, and we must henceforth give the name of government to the authority before called state, which is now seen as exercising on our behalf the powers which it had hitherto claimed as its own. Citat slut. Tager man udgangspunkt i statsfolket, kan der anføres en række grunde
til at se demokratiet som et element af selve statsbegrebet. Når folket fremhæves som det vigtigste af de tre elementer, der tilsammen udgør staten, så bliver folkesuveræniteten naturligvis et centralt aspekt af staten, og staten må institutionelt blive en demokratisk stat. Et andet argument for sammenkoblingen af stat og demokrati bygger på statens legitimitet. For at et politisk samfund kan være en stat, må statsfolket opfatte statsmagten som et legitimt styre. Og gennem historien har man haft forskellige grunde til at anerkende statsstyret som legitimt. Men i vor tid gælder demokratiet som den eneste gyldige grund. Det er blandt andet Francis Fukuyama, der fremfører dette argument for, at staten nødvendigvis må være demokratisk. Et tredje element er adskillelsen af stat og samfund. En stat, hvor statsmagten forbeholder sig ret til en styring af borgerne i alle livets forhold, er i ordets egentlige forstand en totalitær stat. En sådan adfærd er i strid med menneskerettighederne, der netop tilsikrer hver enkelt borger en række fundamentale friheder. Menneskerettighederne er det ideologiske grundlag for demokratiet. Følgelig er det kun demokratiske stater, der er rigtige stater. Stater, der ikke respekterer menneskerettighederne og ikke praktiserer frie demokratiske valg, er defekte stater, som bør reformeres ved overtagelse, pression og i visse tilfælde ved tvang. De bør demokratiseres. Verdensbanken og den internationale valutafond kan stille demokratisering som betingelse for, at en stat kan få et lån. EU kan stille opfyldelse af menneskerettighederne som betingelse for optagelsen af nye medlemmer. FN kan sanktionere krigsførelse mod udemokratiske stater, der groft overtræder menneskerettighederne og mishandler den befolkning, som staten bør værne om. Vores statsbegreb er nærmest kommet til at omfatte demokrati som et definitorisk krav. Især frihedsrettighederne står centralt. De kan bruges til at føre ideologiske korstog i demokratiets navn. Ofte er det nu andre, mindre ideologiske faktorer, der spiller ind, men en interesseorienteret udenrigspolitik tager sig meget pænere ud, hvis den føres under skindet af, at ens motiv er at forsvare og udbrede demokratiet. Middelalderens korstog beførte i kristendommens navn. Kolonisationen i nyere tid gennemførtes i civilisationens navn. Den nye verdensorden gennemføres i demokratiets og frihedens navn. Det beskrives som demokratisering, og påstanden er, at demokratiets udbredelse vil føre til fred i hele verden. Det er den såkaldte demokratiske fredsteori. I takt med den stedse mere udbredte opfattelse af demokrati som den eneste legitime styreform, er det blevet almindeligt, at næsten hver eneste stat beskriver sig selv som et demokrati. Desuden har mange autokratisk styrede stater indført demokratiske institutioner og afholdt valg, der tilsyneladende er demokratiske. En sådan sminket form for demokrati kaldes facadedemokrati. I løbet af de sidste 50 år er der i statsbegrebet sket en markant sammenblanding af det kognitive og det normative. Statsbegrebet er blevet normativt, vel ikke i folkeretlig forstand, men til gengæld politisk og i opinionen i den vestlige verden og dens politiske ledelse. Ved at insistere på demokrati som et essentielt aspekt af staten, har man flyttet sig fra er til bør og forvandlet et deskriptivt statsbegreb til et normativt. Og demokratiet er blevet et våben i hænderne på den vestlige verdens stater. Identifikationen af staten med den demokratiske stat er endnu et eksempel på den naturalistiske fejlslutning. Til slut.
Webers og det folkeretlige statsbegreb er også forskellige i deres udgangspunkt og deres adressat. Max Webers statsbegreb er heuristisk. Det vil sige, at det er et videnskabeligt statsbegreb, som diskuteres og analyseres ved universiteter og i lærte selskaber. Det belyser og klarlægger forståelsen af, hvad en stat er, og hvordan den historisk er blevet udviklet. Folkerettens statsbegreb er retligt og har afgørende betydning for, hvordan stater folkeretligt har forpligtet sig til at handle. Dermed får det også afgørende betydning for den vestlige verdens statsbegreb, inklusive dette statsbegrebs normative elementer. En ændring eller en nyfortolkning af Webers statsbegreb vil udløse en diskussion i universitetsverdenen, men vil ikke kunne udløse en krig. Men om Taiwan er en stat, eller om palæstinenserne og kurderne skal have deres egen stat, det er politisk sprængstof på højeste plan. Og det er i denne sammenhæng, at det folkeretlige statsbegreb får betydning i samspil med den vestlige verdens normative statsbegreb. Det folkeretlige statsbegreb har en aktuel politisk betydning, men sammenblandingen af det normative og det deskriptive kan få alvorlige politiske konsekvenser og gøre staten til et sprængfarligt begreb at arbejde med. Og så mange var ordene. Tak for jeres opmærksomhed.